Og så skal vi direkte tilbage, ikke til fremtiden, men til fortiden, til vores kollega Christoffer Nester, som står der midt i et smukt landskab, ser det ud til, i Jelling. Fortæl. Ja, midt i et meget historisk sted i Danmark, kan man sige. Heroppe bagved kan man måske i tågen skimte Jellingestenene og en af de berømte høje. Og så lige hernede i det, der hedder Smededammen, hernede i vandet, der har arkeologerne fundet noget helt særligt, Rasmus Iversen. Hvad er det helt præcis, I har fundet? Jamen, som du selv er inde på, så er Jelling jo aldrig blevet glemt. Det har jo altid stået som et meget betydningsfuldt sted i Danmarks historie alligevel. Så var det jo en sensation, da vi for 5-6 år siden begyndte at finde resterne af kong Harald Blåtands kongsgård, som strækker sig rundt om Jelling Kirke i et areal, palisadeomkranset areal på 12,5 hektar. Og det er noget af det, I har fundet, du står med lidt af det i hånden? Ja, hidtil har vi jo kun fundet palisaden på tør jord som aftryk efter stolper. Så da vi begyndte at grave her i Smededammen, så havde vi jo muligheden for at finde velbevarede rester af bevaret træ efter denne her palisade, og det gjorde vi altså også. Hvorfor er det så afgørende at finde det her træ, der er over 1000 år gammel? Nu får vi jo en mulighed for at få nogle meget præcise dateringer af palisadekonstruktionen. Hvis vi er heldige, så kan vi simpelthen få så velbevarede stolper op, at vi kan lave det, man kalder en dendrokronologisk datering, altså en optælling af årringen, som kan sætte palisaden ind i en helt præcis datering, måske endda inden for et år eller to. Og dermed kan vi sætte det i forbindelse med Harald Blåtands andre store byggerier rundt omkring i landet. Tak skal du have. Arkeologer har gjort et sensationelt vikingefund i Jelling. Det største, man kan være med til som arkeolog, det er de udgravninger, der foregår herude. Sådan siger en af de arkeologer, der har været med til at finde fire stolper og en planke i egetræ fra tiden omkring Harald Blåtand, hvis forældre Gorm den Gamle og dronning Thyre ligger begravet i Jelling. Træet blev fundet her i Smededammen, siden er det så undersøgt af teknikere i USA, og de har nu dateret fundet til slutningen af 900-tallet. Og du lægger ud med historiske resultater.